Det er ikke vaskemaskinen. Om den tror jeg, der er færdig nu. Så er det godt, så ikke er helt færdig. Det er tørretumlerne, ikke? Jeg har smidt de tørretumler. Er den færdig med at tumble det tørre? Maybe. Er du Okay, klar til at GTA, tumble det tørre? er heller ikke færdig med at downloade nu. Så det er nok Skyrim, vi skal... Nu skal lige tænke mig om, hvad man gør. Okay, device. Hvor på i solen? Okay, den skal bare køre hernede siden, det er rigtigt. Det er bare lidt fucked up et eller andet sted. Du kan prøve at se, om du kan få alle de her indstillinger til det. Har nu det. Den er våd, den er. Jeg ved ikke, om man kan spille med dem her. Jeg har lyst til at lige prøve. Hvad? En mod, eller nogle mods, som gør, at du både skal overleve ved at spise og sove og drikke vand. Mm. Og du skal også huske at tænde bål, og det er koldt, så nogle gange så fryser du, så er du nødt til at gå i læ. Rimelig fed. A fucking... Åh, oh, kæft, det er kæmpe stort. Hvad sker der? Looks like we're the only ones who made it. Fuck, man. Was that really a dragon? Huh? Jamen, det der skal lige justeres lidt. Eller hvad? Ja, det ved jeg sgu ikke. Let me see if I can get those bindings off. Givet, man kan bruge dem, jeg lige prøve. Der er jo knapper på den, jo. Men jeg tror ikke... Åh, se der. Den viser faktisk alle mulige knapper. Jeg skal lige have den på. Fanden, er det højere den her over, eller Let's cut you loose. Hvad siger du? Åh, hvad gør den knap? Prøv at se den knap, der gør. Theater. Hvordan slår det sig væk igen? Åh, der gør, okay. Jamen, jeg har forstået dig! Du behøver ikke gentage dig hele tiden, din idiot. Jamen, hvad blev man sige det? Come on. Come on, you need your hand. Oh, han skal skære mig fri, eller hvad? Kan I huske det? There you go. Se der, han skulle skære mig fri, du derfor. There should be plenty of gear to choose from. I'm going to see if I can find something for these bones. Åh, jeg bliver svimmel af det her. You better get some gear. Nej, der er det. Ja, der skal justeres en masse. There should be a sword or two in one of these chests. Look around. Jeg skal lige finde svær. 2 sekunder, kan du ikke gå væk? Let's see if one of these chests has some armor for you. Yeah. You've got to be a sword. Jeg tror man kan bruge den. Den viser alle knapperne på den. Det er de der kontroller E og space. You better get some gear. Ja, hvor er det gider, det kan han ikke kalde. Ja. You better get some gear. E. Åh, kvælme. Se if one of them. Chest has some armor for you. Get that armor on. Give that sword a few swings too. Let's keep moving. That thing is still out there. Sneaky, sneaky, sneaky. Oh shit! That's some fucking giant fist! I'll give these door! Det fungerer bare ikke til dem, man kan du godt se. Det er bare kontroller, jo. Jamen, jeg skal ikke bruge dem her. Men de fungerer ikke til, jo, altså. Jamen, det er jo, jeg styrer jo ikke hænderne. Hænderne følger bare mit ansigt, jo. Se. Jamen, det er derfor, du ikke skal bruge dem her. Du skal bruge en controller. Du skal bruge det. Hold nu din fucking...
idiot, mand. Så må du kraftedet mig selv gøre det, mand. Kasper, når du spiller færdig, det tror jeg, det er svært, eller sådan noget. Sådan, så du ikke skal til at lave den der fucking mission. Du kan også starte med at have et hus. Jeg har kommet en udøvind med DLT, der hedder Hardfire, hvor man kan bygge sit eget hus. Jeg tror aldrig, hvorfor ikke skal begynde at lave urbaner og sådan noget. Det er ikke noget. Der er faktisk lavet ekstra verden og sådan noget. Der er faktisk sket, ikke? I stedet for at pleje til Bethesda som et arbejde, så gik jeg lavet en helt verden. Jeg forstår også, at det er en lille spændende i Skyrim. God, this is weird. Så fik jeg den arbejde med det. Jeg kan ikke huske, hvad der var en, der havde skrevet til ham bagefter. Det var jo sindssygt arbejde. Det var flere hundrede mennesker, og han har bare lavet. Det var vildt. Ja, det var sindssygt. No boundary. Den kan du ikke rulle væk fra tastaturet. Den er sådan helt tilbage, så jeg kan se mig. Jeg er helt til højre. Jeg er helt herovre foran dig. Hvad står der? Steffen, kan jeg se? Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon? To bring us to the end times? Steffen. We should keep moving. Come here. Let me see if I can get bindings off. Ja, for fuck. Jeg vil så sætte på den anden måde. Okay, jeg gider ikke. Jo, options! Prøv at høre. Først går du i options. Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg går ind og trykker på det. Nej, du tager op til dig om musen. Og så slår du controller til med, så du skriver musen. Og så virker controller. Det virker slet ikke. Man skal først justere det, så det ser rigtig ud af, at jeg får en pakke vandvand. Ej, jeg burde vise det, Jørgens. Jeg har mistet op på den ene af jer. Det er ikke en Storm Broadcaster, så der. Storm Broadcaster. Let's cut you loose. Okay, igen. Oh. Ja, yeah, what the fuck? Hvad er det, du laver, Steffen? Du skal finde ud af genvejen til dem, der fucking vil, man kan blive ordentligt. Tyk. Jo, hvor du kan styre alt det der, altså afstanden og alt det hele med hovedet. Man kan ikke huske, hvordan man kan trykke på afstanden. Gør man så tryk på den her store fede knap ind i spillet? Det er selvfølgelig godt, hvis du er rundt og... Jamen det var da den blev... Næste gang han prøver at starte noget stream, så laver den en ny begivenhed af en anden mærkelig grund. Ja, det er rimelig funky. Hey, ja. Jeg fandt det. Jeg kan se den nye stream fra Ole Mendes, han er rimelig populær. Han er opskåret i stream. Ham der Ole der. Ja. Han er rimelig populær. Ikke 37 views på sin job simulator med stream. Det er ret vildt, for han tog det. Jeg synes, det var en loading, hvor det er langt væk fra det sted der. Stop, hvor var hende af det her? Jamen, det er det, at det er sådan en bygning, det der vorbækst. Ja. Præcis sådan, jeg ser det for os. Hvad fuck, der er bygget af jubel. Looks like we're the only ones who make it. Hvad giver det mening med Bethesda her, eller hvad? Åh, let me see if I can get those bindings off. Let's cut you loose. Kan du se menuen? Jeg ser menuen. Let's cut you loose. Det er sådan en quick save ting, jeg tager frem. Let's cut you loose. Oh. Those binds aren't going to cut themselves. Oh,
Let's cut you loose. There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from. Yeah. I'm going to see if I can find something for these bones. Okay, Mika. Okay. Oh, this is confusing. Og man kan nemlig godt mærke, at den kun kører med sådan en 60 fps klapperne op. Ej, jeg er med nice, Steffen. You'll learn to enjoy it. 360 controller, den er på. Altså, jeg havde plejet de der settings, der var inde i det der Warpix ting. Åh, oh, fuck, funky. Altså, der er sådan en den her. Got to be a sword or two in one of these chests. Look around. Nå, men jeg har lige prøvet at tage ud, hvis det er. Da-da-dum. Kom ind i den igen, uden den crasher. That we cannot. Hvad er Steffen, jeg har den. Slap du bare helt af, Steffen. I've spent the last 2 days dialing in my cell and going out of way to get rid of those fucking few chains. I have the solution for everything. Jamen altså, det er ikke noget, der går sådan voldsomt galt. Come on, you need your hands free. Du. Hvad er det vigtigste? Hvad er det vigtigste svært, eller hvad? Preparing scan. Rotation. Attempt. Attempt. Fail. Oh. Come on, you need your hands free. Okay, det går bevægelsen betydeligt. Betydeligt mere smooth. Okay. Those binds aren't going to cut themselves. Which was normal. Oh, what?
Lol. Man kan lade som om, at man sidder inde i... Inde i... Hvad det var der? Sådan lidt. Sensor tracking. Ja, det kan jeg fint. Spines aren't going to cut themselves. Oh, nu fungerer... Oh. Nu fungerer det faktisk fint. Yes, by the power of Grayskull. Yes, the Grayskull. There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from. I'm going to see if I can find something for these bones. Steel. Hvor er der våben henne, Kasper? Got to be a sword or two in one of these chests. Look around. Han tager hende op. You better get some gear. Ser du det samme som jeg gør? Altså... Got to be a sword or two in one of these chests. Look around. Yeah, baby! You want some? Get some gear. You better get some gear. You will die tonight. I will find you and I will fist you in your ass. Got to be a sword or two in one of these chests. Look around. I mean, I'm how to fix it here. Det er det gulvet lige fremme, jeg kender. Der var det bare helt efter den. See if one of these chests has an armor. Okay, der er armoren, de sidder rigtig tæt ud på. Nej, det var armoren, den sidder som den rigtig tæt på. Hvorfor min skal ligner det bare, den er på størrelse med... På størrelse med hele... Altså... See if one of these chests. Okay, yeah, that one there. Fit a few. Nej. Med mig? Mit sværd er gigantisk. Og jeg kan kun se lidt af hånden af sværdet. Så det ligner bare, den fylder alting. You better get some gear. Got to be a sword or two in one of these chests. Look around. Jo. Jeg er på vej. Da. See if one of these chests has some armor for you. You better get some gear. Let's go, guys. Let's go. To be a sword or two in one of these chests. Jamen, jeg har jo et sword. Kom så. Nothing for it but to keep moving. Nå, til venstre højre. Nå, derovre. You better get that armor on. That sort of foot wraps. Oh, let's move that in. Let's keep moving. That thing is still out there. Let's keep moving. Do. Kan man ikke gå i træet af førpladsen? Det er sådan tryk. Ej, men her får jeg styrpindene. Ej, Steffen går tilbage igen. Steffen går tilbage igen. Hov, Det er Steffen ind. Oh, fuck. Og det her ser faktisk okay ud. Ej, Steffen, jeg har brug for hjælp. Kan du godt tage den ind igen? Nå, oh, jeg har den. Power attack. Loot everything. Everything must be mine. Du. Nå, så det her, det er ikke dragstarten, eller hvad? Nå. Og man er jo uden for at sælge, men det er jo... Jamen, jeg er der på vej, Steffen, der er ikke så mange, eller hvad? Oh, rabbit. Harvest rabbit. Ja, det er lidt af ham. Ved du noget? Kan han ramme derfra? Han er pitfacet.
Call yourself a doctor! An old storeroom. See if you can... some potions. I couldn't handle it. Åh, har det fint nok, jeg er held. Hvordan er det nu med at få HP? Er det øl? Fik jeg sort svær? Okay, jeg tager bare ikke se, hvad der står der med min Iron Great Sword. Altså, det er helt vildt så stort. Sværet, det... har det... Done then. Yeah. This way. Altså, jeg tror på min kamera, det tror jeg lige sådan en meter længere fremme. Hvem er mine venner der? Nej, de er ikke mine venner. Antag, det er dem der er tøvnede, det er ikke mine venner. Oh, nej, you're on my side. Oh. Nice. You fellows happened along just in time. Boys seemed a bit upset at how I've been entertaining their comrades. Det var først, at jeg stak min svær gennem fistet på, inden hun sagde det. Wait a second. Oh, nej, fuck that. Oh. Oh. Need everything we can get. Sure. Take all my things, please. Open. The camera got to Stefan. Oh, det var de der objectives, de kan nok lige svært finde ud af. Oh fuck, det her det er eddermame. Det var det, ikke? Yes. Hvornår er Bux? Jeg kan ikke se det. Er det der? Hvad er det? Jeg kan ikke se min spils. Nej, men altså, jeg kan ikke decideret ikke se dem. Hvornår er der? Jeg kan ikke se dem. Altså, jeg kan slet ikke se det helt derude til højre. Sig til, når jeg er der. Ja. Åh, lad os sparke det, så er det så her. Ja, yes. Du. Nå nej, det er min ven. Da. Du. Det ser jeg. Jeg fylder det mest til at skære mig, synes jeg. Altså, det er som om, at mine hænder, ikke? Når jeg strækker dem helt ud, så er de dobbelt så lange, og fem gange så store, som jeg nu... Når jeg lige kommer udenfor, så skal I lige selv prøve at se det. Nå, jamen, så bare omgivelserne, de er perfekte. Det er kun hænderne, der er fuldstændig mærkelige. Magic er fucking low, altså. Yes. Det er næsten for at se, det er næsten, Det er næsten for... Steffen, for helvede, det er der fucking igennem det, ikke også, Steffen?
Der er fucking folk, der skyder på os, men der sidder pile fast i min ven derovre. Se, power attack! Nå, jamen det er ikke. Helt vildt! Åh! Fuck! Wow, det var ikke en oplevelse, jeg brugte for igen, det der. Indvidt, men lige meget hvad det er. Det der kommer spændende. Og det er store. Ej, spiller de også? Åh, det ser næste ud, men de er sæbende svage. Er det bare sådan en kamera, der sidder og bevæger sig rundt? Ja, men det har den i hvert fald ikke lige styr på. Ej, hvad fanden hopper jeg? Ja, jeg ved ikke. Ja, jeg ved godt, at man selv gør det. Kan du slå væk igen? Ja, jeg gør sådan der. Jeg ved ikke, kan man godt hoppe i spillet? Det kan man da godt, kan man ikke? Nej, det er U-snap. Nå ja. Fucking lort Xbox, kraft som at rende mig i røven, kalder man fucking Microsoft. Steffen. Du kan se derovre, der er løven. Du. Jeg ved ikke, om jeg dræbte den, eller død af den. Ja. Det var power stick, jo. Jeg lavede power attack, og så stikkede jeg ham igen. Da. Nej, det er faktisk ikke så stemt igen. Okay, når man gør sådan der, så er det. Så. I'm free. The Dragon, som Steffen valgte, at vi ikke skulle se, hvor han fik sig at springe over det. Ja, har du klaret det første 1 minut af spillet? I'm so impressed by you. Closest town from here is Riverwood. My uncle's the blacksmith there. I'm sure he'll help you out. It's probably best if we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. Det er fucking svært. Kasper, det er sådan, prøver du at blive det sådan til. Det er som, at jeg kan være, at der står det der bjerg i et mand. Du. Selvom FPS'en er i den, kan man godt mærke den ikke. Nej, som sådan. You could really use someone like you. If the rebels have themselves a dragon, General Tully is bare, the new one who can stop them. Nu ser jeg fingeren sig for højt om. Ej, det kan man vel ikke være med det, jeg kan ikke gå. Jamen, jeg tænker nemlig også på, at der er jo alligevel 2 skærme, og det er 4K-resolution, som skal køre på. Så jeg kan tage fejl. Tror jeg ikke på escape, eller hvad? Steffen? Gemme automatisk, Steffen. Gjorde det? Ja. Jeg har været ude for
Okay, vi kan længere få tingene frem. Nå, det er mærkeligt. Du hørte, hvad du sagde, hvad jeg sagde. Du. Ja. Er der dog, når du er det, eller hvad? Du slipper også, hvordan den sagde ser ud. Nå! Okay, så måske skal jeg lidt længere tæt på. Der er der også. Kasper, du er jo... Du er vandt, der er... Skylling. Nej, det er sandt, Steffen. Det kan jeg nok ikke løbe fra. Det ser meget fint ud. Også det der med sværet, størrelsen og sådan noget, det er egentlig også fint nok. Hvor er controlleren til henne? Hvad fanden? Jeg synes faktisk ikke engang, det er så slemt igen med Field of View og sådan noget. Det virker faktisk meget fint. Ja, dine hænder er heller ikke voldsomt store. Hvis I prøver at spille det normalt, så er det altså nogenlunde samme størrelse. Men det er faktisk nogenlunde samme størrelse. Okay. Okay, man kan godt mærke det, da du sagde med FPS. Hvor blev min roll-off-ven af? Forsvandt han bare eller hvad? Men han er væk. Hvordan er det, jeg løber? Der. Nå, okay, det skal man lige vende sig til. Det er faktisk du kan faktisk skifte retning bare ved hovedet. You wanna fight me? Ej, det er lidt mærkeligt. Men jeg kan til gengæld mærke, at man skal lige ind og sætte blø af, for det er godt nok irriterende. Kan du bryde på vingen der? Ja. Så skal du bare gå ind i display. Og tage shadows på low. Det kan godt være, at jeg ikke kan det. Nej, men det er ikke så meget det. Det er bare, jeg mener faktisk ikke, du kan sætte graphics settings op ind i spillet. Ja, det mener jeg faktisk også. Hurt opacity, actor fade, light fade, cross air. Ja, det kan du nok ikke have. Det var det, jeg var. Det er i systems. Hvad laver jeg? Nej, det tror jeg egentlig ikke, man kan, Steffen og Rune. Nej, jeg tror bare ikke, det er meningen, man skal ændre i sine settings på den måde. Inde i Skyrim. Det er please Skyrim game settings. Men jeg kan godt mærke, der er behov for det. Fordi at blød, det ødelægger godt nok meget, når man løber. Hold nu først. Blø. Skyrim life is too hard. Fuck off and go eat a dick. Det er settings. Ja, det er rigtigt. Det er weight, det gør jeg ikke. Wait igen. Hvordan er det, man kommer ind i menuen? Der. Du kan da sagtens se ud til højre. Hvad snakker du om? Ja da. Destruction ligger en hov. Nå, ja, ved du hvad? Nej, det gør ingen forskel.
Jeg kan godt sige, ja. Powers Battle Cry. Ja, det skal der prøves. Hvordan råber hun? Det var i hvert fald third person. Det er funky, det her. Kan man ikke... Der shoutede du. Du har shoutet knappen. Der er brugt Battle Cry. Det kan sende folk i... Fuck, man. Cinematic mode. Oh. No. Whoa, okay. Let's get from here now. Invisible blade. Roar, people! I kill you! You are nothing! That the best you can do? Hvad var det nu, jeg løb hurtigt? Indtil du dræber dem. Ja da. Hende derovre, hun er jo dødelig, fordi hun er story-driven. Tror jeg. Hun er for galt, hende der, mand. Health is low. It's okay. I'll win this battle before I die. Et slag til, så har jeg ham. Kom så. You are nothing. Du er ikke sådan, man åbner inventory. Hvordan er det, man gør det? Så skal man lukke den her først, og så skal man ind. Her, magic. Restoration. Og hvad er det, jeg så dernede? En archer. Jeg skal lige prøve en bue. Au. Jeg har måske en bue, eller hvad? Nej. Så skal der fandme... skal der berserkers. What do you want, huh? What do you want? Ej, fuck. Fuck, han er stærk, ham der. Prøv at se mit liv. Slap af, man. Ja, du kan ingenting, man. Nej, jeg skal have hans bue. Det var ikke der, man gik ind i inventory. Hva? Jamen, jeg skal lige have noget liv først. Jeg vil dø igen. Jeg vil sige, magi og sådan noget, det skal man nok lige vende sig lidt til. Skal jeg lidt mander. Ej, ikke helt lidt. Lidt. Sådan vil jeg en mage. Look at me. Jeg er stadig nede. Tja! Nå. Bue, du er inde i det, jeg vil prøve. Bue. Nej, items. Weapons. Har jeg ikke nogen piler, altså? Er jeg en nord? Så. That chicken down there. Tja! Okay, det var slet ikke der, mit sigtekorn var. Så I det? Se, mit sigtekorn er her. Det rammer bare vildt meget ved siden af. Jeg skal sigte herovre. Nej, det skulle jeg ikke. Måske der. Fuck, det er svært at ramme en kylling, mand. Du skal virkelig overhovedet ikke engang sigte lige på. Er det til sidst gjort? Hvad siger jeg om tyring? Oh yes. Det er fordi, prøv at se, nu skal jeg prøve at skyde efter den pæl her, hvor jeg gør. Jeg skød lige på den, prøv at se, hvor skæv den er. Så hvis jeg vil ramme den, så skal jeg sigte til venstre for den. Der. Jamen, hvad vil du på lige? Hvad vil du? Fuck af med dig, man. Hvad vil du, hva? Hvad vil du? Hvad vil du? Hvad vil du, man? Run, bitch, run! R-
Run, kid! Run! Du kan ikke dræbe dem, når du har en mod. Ding! Ja. Where you going, kid? Tja! Oh, your mother! Tjoo! Jeg skød hende bare lige i røven. Fuck, det er svært at ramme folk til gengæld på den måde her. Det er virkelig svært at ramme noget. Hey. Oh, she's trying to hide. Oh. It's my mission. Enough. Enough. Where are you going? Jeg skal lige finde ud af knappen til inventoryet. Where you going? Oh, det fucked up, man. Shit. Det var mærkeligt, det der. Hvad siger du? Nej, men det tror jeg ikke, jeg kan så let, så jeg kan godt prøve. Jo, der... Nej, fordi jeg er jo pisse upopulær. Alle hader mig lige nu. En drage, jamen, jeg kan godt finde en drage. Jeg ved, så skal jeg bare følge story mission, men jeg tror, jeg er blevet for upopulær. Ja, det er rigtigt. Det kan nok godt. Chicken! Ja! Bounty added. Jeg tror, jeg er rimelig upopulær lige nu. Jamen, prøv at se her. Nu skal jeg vise dig noget. Hvordan er den, man går ind i der? Ikke der. Der. Jeg tror, jeg er rimelig upopulær. Ja, det er sådan 1100 eller andet. Det har jeg ikke råd til. Så det er ikke så godt. Jamen, det er ikke med vilje. Jeg kan ikke lade være. Oh, I need to pick up some mushrooms. Mr. Deer, kill you! Die, chicken! Åh, oh, jeg slap dig af, mand! Virkelig kogt! Ned i jorden er alt muligt. Nej, det er virkelig mærkeligt. Hvordan man hoppede? Y. Overhovedet ikke. Hvad slår sig endnu med? Der. Oh! Oh, you wanna fight me? Oh, you. Yeah, I kill you, mister. Uh-oh. Wow. Au. Ikke lige sådan umiddelbart. Destruction, flames. Hvordan var det, jeg gik derind? Level up. Okay. Fuck de sejle ud, de her mennesker her, mand. Not true. Oh yes, wolf help me. Wolf, not me. Wolf help me. Aha, you got nothing on me, Mr. Wolf. Og ind til ulv. Ah! Nej, det kunne jeg også gøre. Det var egentlig en god idé. Gameplay. Sæt den bare lige på novice, så dør alting på ingen tid. Nå, den ulv har han slået ihjel. Sejt nok. Kan man ikke stadigvæk løfte folk og sådan noget ved at trykke på en eller anden A eller sådan noget?
Kust! Okay, jeg ved, om jeg kan det. Ej, jeg kan nok ikke smide med ham sådan. Come with me, we are going! Åh, han er tung. Jeg kan faktisk ikke løfte dem højere op. Use your powers! Nå, vi skal ned og se på en drage og en giant og sådan noget. Nej, men jeg kan bare løbe lige ind i Whiterun, så tror jeg godt, jeg kan få den. Den by dernede. Hvis jeg ikke bliver anholdt for at gå hen hernede, fordi vagterne højst sandsynligt er lidt trætte af mig. Men så går vi bare lige i fængsel hurtigt, det gør ikke noget. Vi kan bare sætte tiden til at gå hurtigere. Det er virkelig mærkeligt, at der er styre. Oh, hello, Fighters Guild. Oh, we've killed a giant. Well, good job, guys. Whoa, det var mærkeligt. Ah, hun blev pisse sur på mig nu. Du var nok ikke med i Fighters Guild. Nej, det var jeg faktisk ikke. Ej, de har slået ham ihjel, fordi jeg så for lang tid om at komme herned. Hun blev lidt sur på mig der. No thanks to you, super lille eller. Kan du vide, hvordan der er ridet på en hest? Nej, jeg bliver nok for upopulær at stjæle en, tror jeg ikke det. Du har ret rullet! Åh, fy gav! Nå, det ser man kun udefra. Okay, det er rimelig ubehageligt. Nej, det gider vi ikke gøre. Væk med den. Prøv at se, de er sure på mig. De er helt vildt sure på mig, de har vagter her. Haha, jeg yielder. Stop. Ej, I trælse, så dør I bare. Hvis I ikke vil give op, så dør I. Okay, det gør I ikke. I er rimelig sejlivet. Jeg kan altså ikke slå dem ihjel, Rune. De er for seje. Stefan, jeg dør. Whiterun Guards er pisse sure på mig. Jeg har altså ikke gjort andet end at prøve at slå dem ihjel. Jeg tror da nok lige, jeg fik en pil i bagenden. Jeg er død, Rune. Kom så, Alfred. Thomas. Jamen, jeg tror stadigvæk, jeg er skide upopulær. Jeg er jævn meget. Og hvem er upopulær? Nå, men så tager vi bare den save. Fuck, det er godt se, det er helt fucked up her. Jeg kan ikke engang se orken, altså. Det er alt for stort. Ja. Dragon! Og slap af, den er flot. Nå. Nothing for it but to keep moving. En drage. Looks like he's gone for good this time. Jeg løber bare ned direkte. Jeg skal bare lige sådan der, tak. Ja, det er fint nok. Hatfar, gå nu væk. Ja, Hatfar, gå væk. I wouldn't have made it without your help today. Det var sådan, at jeg ikke dræber alle folk, du ved, ligesom før. Talk to Alvor, okay. Så løber jeg bare lige ned til Riverwood, så skynder vi os bare lige forbi starten, så der kommer en drage. Det her. Det kunne du godt. Oh, look, I'm the king! Hey, doggy. Men vi skal bare skynde os ned og så prøve at slås med en drage, ikke? Ja.
tror altså også, hvis du fjernede et bløde fra det her spil her, så var det fint. Ja, hænderne er ikke engang så slemme, det er det altså virkelig. Nej. Jeg tror bare, det er fordi, I ikke har spillet Skyrim for nylig. Det ser rigtig nok ud, altså. Det er ikke meget, jeg synes, det er fint. Det her, det kunne godt være en dårlig dag. Det er egentlig ikke noget, du lægger mærke til, når du selv sidder og spiller det. Ja, det er nok rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg kunne finde de der stones der, men det er lige meget. Okay. Det er lige meget. Det eneste, jeg er interesseret i, det er at komme ned til dragen, så vi skal bare lige over og snakke med ham med taberen her også, og han lige giver os nogle ting. Så er vi ellers afsted igen. Oh yes. Just have to go to the blacksmith. Ja, selvfølgelig. Der er mange af de der misquests, du ved, dem der bare spawner igen og igen. Hej, Mr. Alvor. Ja, det er flot. Ja, ja, han er min ven. Ja, det er uvær, det er spændende. Ja. Holy shit. Nå, sådan der. Complete. Talk to the Isle of Whiterun. Vil du ikke lige prøve selv at dræbe en drage? Ja. I 3D. Stephen Dragonfight. You too, huh? Det hjalp, da jeg hoppede herover. Jeg var træt, indtil jeg sad her. Nope, I was tired until I put on the mask. Slap af, beast, Rune. Rune er en beast mode, hørte du det, Steffen? Wrap it! Jamen, ja, det er fordi, at jeg mødte en række kanin. Ja. Jamen, det er fordi, jeg havde slået en hel landsby ihjel, så vagterne slog mig bare ihjel lige, da de mødte mig. De var rimelig ligeglade med, hvem jeg var. Jo, men det er fordi, jeg døde jo før. Jeg var nødt til at starte forfra. Men jeg skal bare hernede i byen, og så kommer drageangrebet lige bagefter. Dernede. Ja, Whiterun. Det kan være, hvis jeg er hurtigere, jeg kan nå at slås mod den giant, der er hernede. Herovre. De står og slås med en giant herovre, hvis de ikke har slået den hjem. Måske. Jo, det tror jeg, men... Det kan godt være, fordi den er på easy mode. Nej, den er der. Se, det er baggrunden. Der er en giant. Og de har lige slået den hjem nu. Så, never mind. Det er lige meget godt klart, drenge. Det skal ikke tænke på. Så hvis jeg går ned og snakker med Ayla nu, så bliver jeg svinet til igen. We just killed a giant, no thanks to you. Prøv at høre, jeg var ikke engang i nærheden. Slap nu af. Og hvis den er på højere sværdesgrad, så kan de ikke nå at slå den ihjel. Så når du kommer ned og hjælper dem, så takker de dig. Oh, you should join the fighters guild. I think you got what it takes. Ej, så sviner de dig til, fordi du ikke hjælp. Sådan, jeg var her ikke engang. Breathe, guys, breathe. Oh, look. Rohan. I mean, Whiterun. Det gør det. Og det er samme idé også, det der med, at du ligger midt ude i en mark, og du har heste folk alle sammen, og det... Det er fint. Det er jo næsten... What? Halt! City's closed with the dragons about. Official business only. Riverwood's in danger too. You better go on in. You'll find the Jarl in. Du kan ikke komme ind i byen, det er på grund af drageangrebet. Den her by har brug for hjælp. Jamen, så må du hellere komme ind i byen. Okay. Kom nu. Cut like white mane. We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers. Hey, watch it! Ow. Så står ham der taberen og råber om Talos. Praise Talos! Måske. Hvad for noget? Hun ser ud og lyder rimelig ulækkert. Nej.
as House Carl. My job is to... You know about Helgen? The Jarl will want to speak to you personally. You were in Helgen. Approach. You saw this dragon with your own eyes? Yeah, just be done. I don't care. Yes, dragon. But it's none of my concern. By Ysmir, Ireleth was right. What do you say? Shall we continue to trust in the strength of our walls against the dragon? Lord, we should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger. If your dragon is lurking in the mountains... Oh look, it's a 3D booty! Keep your hands to yourself. We should not. I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people. Ireleth, send a detachment to Riverwood at once. Father Seyfentimer, you must respect the Jarl. I'm respecting him. I'll return to my duties. Well done. You sought me out on your own initiative. You've done Whiterun a service, and I won't forget it. Here, take this as a small token of my esteem. There is another thing you could do for me. Suitable for some of your... Åh, piss. Det kan egentlig godt være, der kan drage, før man laver første mission. Come. Man skal vist snakke med ham der magen, og så blive ledt ind i en dungeon, og så kommer dragen. Det er rigtigt, ja. Hvad? Men det kan også åbne konsollen, og så bare spawne en dragon. Det kan man faktisk godt. Skal vi det? Ja da. Knappen lige under escape, den der tabulator ting, hvis den er et. Yes, sir. Ja, og så skulle du bare skrive, ej, det er nok en dårlig idé at gøre, han lader mig ligge udenfor. Jeg tror ikke, du kan spawne en drag ind i det her lille bitte hus. Rune, vil du ikke lige prøve at google, Skyrim at drag, spawn dragon console command, eller sådan et eller andet. Så spawner vi bare lige 10 drager, eller sådan noget. Nej, 10, 10. Nej, bare 10. Bare spawn 2 Alduins, eller sådan noget. 2. Måske lige gå ud af Whiterun, det er en meget dårlig idé at spawne dragon ind i byen, fordi det kan ikke lade sig gøre. Det kan det godt, men alle folkene går bare amok. Har du fundet det, Rune? Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke tænkte på det til at starte med. Det er meget nemmere end at lave missioner for at få en drager, altså. Bare spawne ind. Ej, Rune! Du er simpelthen utæt. Det er lige meget, bare en drage. Elder Dragon, den er sygt stærk. Er der ikke sådan en? Nu kan jeg lukke din port. Det var ikke rart. Tabulatorknap med sådan et. Yes. Oh shit. Åh, oh, hvor mange er der spawnet? De er bare oven i hinanden alle sammen. Oh no! Dragons! Oh, det er ice dragons. Elder dragons. Oh no, the dragons are attacking. Whiterun is in trouble. Ah, dragon! Yeah, yeah. Holy fuck, det kommer til at tage tid. Oh shit. Oh, mit HP. Yes, they are mighty dragons. Fight me, mate! Oh shit! Oh rip! Jeg er rimelig død, ja. Prøv bare at spawn en, og så måske bare en normal dragerune. Det var lidt for magtfuldt, det der. Nej, Rune! Nej, Rune! Stop! Oh, du skal prøve at høre det, min kære Rune. Well, I think you broke the game. Rune, du har også spawnet 40 drager, altså. Men nu ved jeg godt, at stønner de bare. Rune. Rune, du har breaket det. Altså, det lyder bare som en eller anden drager, der bare bruger et eller andet. Fordi jeg tror ikke starter ud af det her, man. Det er jo fucked up.
Red Wagon. Holy fuck. Rune, det lyder seriøst scary, det her. Er han i munden på en drage eller sådan noget? Fuck, man. Holy shit. Det kan godt være, du skal spawne dem i bølger i stedet for bare på en gang. Åh, det er svært, man. Seriøst, kan du høre det? Fuck, de stønder, man. Hov, vent lidt. Er Steffen eller hvad? Overlev min røv, de knæffer mig, mand. Du skal se, hvor mange der er. Fuck, det er kogt. Har jeg ikke nogen healing potions? Og en healing potion. Skønt. Ej, jeg har heller ikke noget at spise. Det bliver jeg nødt til. Steffen, der er virkelig mange. Rune, han har bare lavet 20 eller sådan noget. Helt vildt. Fuck! Hvad er det, han får mig? Nej, nej! Oh, I'm not happy! I survived! Oh shit! Oh, oh! Der drager alle steder, mand! Steffen, må du se? Er du klar? Er du klar? Jeg ser dig hesten. Oh, shit! Oh, jeg blev wrecked! Hvor de spawner normale drager i stedet for de her superdrager, mand. Det var for svagt. Og så prøv bare at spawne dem i bølger i stedet for, Rune. Lad mig lige hente en hest, så jeg har en chance for at stikke af. Mens du lige finder den kommandoen til den normale drager. Det er normalt, jo bare en dragon dragon. Ikke alle de der beast dragons der, det er for meget. Hvor kæft, det er vildt. Jeg tror helt seriøst, det gør. Jeg tror, Rune han har spawnet 20 eller 30 drager der. Helt åndssvagt. Det er der blod på taget, ja. Jeg stjæler lige hesten. Vi kan spawne dem, mens jeg er på den. A thief! Ja, du spawner bare, Rune. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Jeg er omkring 30 før. Prøv bare at spawne dem i bølger 4 af gangen. Hvor mange har du lavet? Nå. Okay, så rider jeg væk på igen. 4 mere. Okay, 4 mere. Okay, 4 mere. Oh shit! Oh shit, horsey! Oh fuck, min hest er død! Oh nej! Oh nej! Åh, oh, slap af, slap af, slap af, jeg skal lige op igen. Oh shit. Jeg er dit hoved for low, hvor jeg kan bevæge mig med. prøv at spawn, den er klam, den er godt, mand. Jeg prøver lige at gå ind i byen. Prøv at spawn, fanden kan man spawn? Prøv at spawn, nu har jeg det. Rune, jeg går lige udenfor igen. Prøv at spawn, 2 Imperials, eller sådan et eller andet. Imperial Legion. Og så prøv at spawn en dragon. Så slåsser de mod hinanden. Du kan også, hvis du gør mig udødelig. Jeg kan huske, om det hedder guard mode eller sådan noget. Så kan vi bare spawn folk, der slåsser mod hinanden. Lave en lille war herude. Ja, Imperial Legion eller Soldiers. Jeg kan ikke huske deres navn. Men prøv lige at gøre mig udødelig. Du kan også bare bruge Stormcloaks, hvis det er nemmere. Jeg tænker bare lige, det er en god idé at gøre mig udødelig først, fordi det er ret træls at dø, efter vi har spawnet den. Er der ikke en monobag her? Hva? Det er bare sådan en guard mode. Jamen jeg tror det er sådan, men jeg kan ikke huske den. Ja, jeg bruger ikke normalt udødelighed. Fuck, der var mange drager, mand. Det var helt åndssvagt. Jamen prøv bare, men så prøv lige at gøre mig udødelig først, for ja. Det er træls at dø, mens vi har lavet dem. Men lad os lige lade være med at spawn 30 på én gang, fordi det det tog lige et minut, før jeg kunne bevæge mig. Yes, så bare lige dragons. Ja, dragons. Ja. De smadrer mig bare væk, når du gør det der. Så er vi oppe på hvor mange? Det er nummer 20 nu. Det er 20 nu, ikke?
Så lige tage 20 mere. Jeg gør lige sådan her, så vi ikke bliver overloadet, mens... Hvad siger du? Stefan? I will fight you! Holy shit! Dragons! Der kan ikke se noget, altså! Ah, you'll never take me! Fuck! Nu af, altså land en af jer, så jeg kan slås mod jer. Prøv lige se, hvor mange der er. Jeg kan ikke se en skid. Åh, oh, var der en, der landede? Nej. Come down! Fight me! Hvad er det? Nå, så kommer der sådan en kommando frem. Hvad siger du? Men nu er alting fucked up. Nu er det altså mærkeligt. Jeg kan ikke længere styre det. Jeg kan ikke gå ind igen. Nu er det bare mega meget zoomet ud. Jamen jeg ved ikke, om jeg har trykket på et eller andet. For det bippede jo helt vildt. Rune, den bippede helt vildt før, så nu kan jeg ikke zoome ind igen. Jamen jeg prøvede at sprinte, der kom den igen. Så se det, jeg tror det er det her, der gør det. Ja, nu må du gerne tage ikke styre dig. Men jeg kan ikke engang zoome ind og ud. Det er som om efter jeg trykker på et eller andet. Nu kan jeg ikke... Se, den fucker helt op. Så prøv lige at spawne en masse soldater og så en enkelt drag. Bare lige for sjov. Det kan jeg sgu se. Jeg kan ikke læse det. Det er for småt. Det er, ja, den er helt fucked up, Rune. Jeg kan slet ikke... Nu autorunner jeg alt muligt. Ej, den er... Den, jeg kan slet ikke stoppe med at løbe nu. Jeg autorunner bare ind i dommedagen. Jeg kan ikke stoppe det. Jeg kan, fordi... Nej, men det er ikke det her. Det er ikke det, der er skyld i det. Rune, det er fordi, prøv at se her. Prøv at gå ud af det her igen. Jamen, jeg er autorunner. Jeg kan ikke stoppe det. Prøv selv at trykke R efter. Det kan være, det er fordi, du har trykket R på tastaturet, og så autorunner du. R eller C. Jeg kan huske, det er måske C. Det gør nok træls at løbe hele tiden. Jeg prøv lige at trykke W et eller andet. Bare lige stop mig. Det er godt nok træls, det her. Seriøst? Nej, jeg er en autorunner bare. Pis i atørende. Hvad er det her? Så kan vi train stealth. Jeg kan ikke stoppe dig, eller hvad? Jeg har bare løbet en tur. Job! Oh, Mr. Archer, what do you want? I'm immortal, bitches! Jeg løber også bare min vej, men altså... Hit and run! Prøv at se, jeg spiller for meget chivalry. Jeg laver quick slash. Skal du se det? Steffen. Nå, jamen jeg kan ikke stoppe med at løbe. Det er pisse irriterende. Okay, men prøv lige... Hvad er det, du prøver? Legendary Dragon. Okay. Åh, man begynder at få det skidt af det her. Det kan godt være, du lige kan tage det. Åh, med hovedet der. Jeg begynder at få det der, hvad hedder det? Motion sickness, tror jeg. Ja, men det er ikke noget for.
Han er til at virke 100%. Give up, Alex. Sådan der, nu kan Bob komme ud af det pisspil, sådan der.